Ja, så skete det, som jeg havde frygtet allermest, når jeg skulle have jagt. Og det var, at jeg skulle glemme rulle min, min lokke. Så jeg har min multiflappe-maskine med. Det er det, jeg har, men jeg må se, hvor det kommer forbi, og så må jeg så skyde det ned, og så bruge min flappe først. Og så bygge op stille og roligt. Men lad os se. Det er du nok her. Så det er bare lige med at finde deres flyverute. Og det er så småt ved at kigge under her, så vi må se. Men sådan er det. Jeg har lige skudt en enkelt uge ned, og den har jeg så påmonteret om min multiflapper derude. Som vi så simpelthen ikke kan trække lidt mere til op til med. Jeg synes, jeg har fundet deres trækruter lidt, men lad os nu se. Multiflapper, den skulle gerne hjælpe lidt, så de kom lidt tæt ind til mig. Men hæv er den. Hun landte ind i hønskov ved ham. Lige nå, hende lige om lidt. Hvor er de kommet? Det er ham med bondemandens far, som har jagt ved. Jeg kan egentlig have ved ham nu. Han har lidt hønskov det her om. Men det er her, tuden røg ned om. Må se, om vi kan finde den. Ja, Usø. Og vinden ligger op over tak, det er med. Ja, prøv at se. Hvor søren den kan vi have. Marie, kom her. Marie, kom her plads. Og det er en lækker den. Hold da magle. Den røg ind i hønskår. Og lægger det ind. Åh, for her, hvordan satan har han. Har han lavet det, Rasmus? Hvad sådan det? Marty, kan du gå ind og have porten derinde? Ja, det var godt. Så kom plads med ind. Kom. Kom her. Nej, de hånd skal blive derinde. Kom her på plads. Kom plads med ind. Hold fast. Okay. Må vi heller lige få lukket for Mikkel Rev. Så den ikke kom ind og tage Rasmus og Søns. Ja. Og så lige et ung. Den var nok god sin første flyvetur. Men jeg holder her. Og vi har bøft med. Og så sætter vi sådan set bare lige her på hjørnet, så har jeg min dueflappe derude. Så det er sådan ikke blevet nemmere. Nu vil jeg jo ligge denne som en lok over jord. Men har du fået et tænds på den? Hvad gik du ind? Hej, jeg var sgu lige en due med min multiflappe. Jeg skulle lige til at fortælle, at jeg havde skudt en due med, og så ja, så var det lige en due, der kom forbi og landede et stykke ude, kunne jeg se. Den lettede selvfølgelig, den tog med. Så, men nu har jeg i hvert fald to derude, kan I se herude. Og det tager kun 5 minutter for at skyde de to af. Men så er vi da klar. Og inde i skovbundet, hvis man kan finde den, der kan jeg dyre. Men nu er man godt ikke glad med, at det skyer, for det giver godt nok noget høj knald, når jeg skyer. Når det går ned imod skov den af. Giver det ordentligt ekko. Men nu har jeg i hvert fald to, og det er i hvert fald ingen tvivl om,
det virker bare. Det gør det sgu. Som sagt, jeg tror jeg skulle lige, det kom hen med, men det var en svar. Man kan jo sige, du er jo det helt lige pludselig. Men det var lige en del for lidt siden, lige da jeg skulle starte med at filme, og men sådan er det. Man kan kun være et sted i gang, men nu er det i hvert fald to, og restvejr så skulle skyde. Jeg regner med at få en del. Dem vil jeg så sætte op som almindelige lokker derude. Men nu er vi i hvert fald klar. Hun i, den er også klar. Ja, nu er vi så flyttet ned til skovbryen, for vi sat først op på det hjørne, det ved siden af bil. Men og den måde de kom, og der kunne de desværre se os. Så det var fint at være ned til flopper det. Det er den. Men inden de kom ind, jamen, der kunne de så se med hver gang jeg skulle til at tænde kamera, så slog de af. Så når vi flytter ned til skovbryen hernede, og så hopper vi så, at vi begge er kommet til sko. Men lad os se. Det er lidt mere lag hernede, så det er fint jo. Kommer det to op fra det andet skjul, hvad jeg var med. De har set begge dueflopper, så nu kommer de rigtig fint ned. Så må jeg se, om jeg kan ramme det lort. Åh, nu skal vi tage i den der. Lav lige til en enkelt igen. Nu lige se, hvor hun i den sagde om den. Så på den. Åh, kom lidt par mere. Men sådan er det altid jo. Kom de lige op, kan I se. Jeg kan sgu da godt. Hvordan fanden kunne man skyde forbi den? Det går da. Ja, det her er så en af de store fugle, jeg har set af multiflapper. Det ser ud som om, den vil lige ind til flapper her. Så de er væk og på de store fugle. Den trækker forbi. Den er lige lidt lovlig langt ude, så vi lader den passere. Eller hvad sagde du, Matti? Kommer der to på min højre side? Se, hvad de vil. Løb ind der. Måske kommer vi. Må jeg se. Det er om bak med, der er en masse døde træ, så dem vil de gerne sætte i. Så dem her, de har nok været ude og spise over mark, og så sætter de sig derop. De kommer der hjem. Bingo. Så på det. Super. Kom plads, kom. Og en fin unge igen. Så, endnu plads. Kom lige ind til min venstre side. Bingo. Kom lige med igen. De så med. Prøv lige at vente lidt. Mange gange så, når man har skudt, så jager du nav op rundt omkring. Så kan det godt være en chance for et enkelt du med eller to. Jeg tror, vi henter den. Super på den. Ja.
super. Kom. Kom. Tak. Ja, så på plads med det. Oh god, super. Dygtig. Så med hat igen. Og høreværen. Så kan jeg lige sætte den duge, så vi klar igen. Lige se. Jo, jeg har fået ny bunny. Nogle gange så kan det gå så hurtigt, og så glemmer man sgu at få en ny patron i alle to. Kom det igen. Midt for at skjule det op. Nu er den vel. Nej, to blank skal forbi. Hvad skete der lige, herr Hansen? Det var en nitte, Marie. Ja, jeg kan godt forstå, at du kigger, men det er ikke noget. Det er en ommer. Kom det her om min højre side, der kom det en god flok, men de flyver nok ind længe ned ved skov. Må vi se, måske drejer de her bare. Med lidt held kan det være en enkelt, jeg kommer. Lad os se, de kommer lidt langs med kant. Må vi så se, om de fortsætter ind mod skov, eller om de lige laver et lille sving her. Jeg skal lige forbi en krav, så jo, der er en god flok op længere over. Det kunne jeg forestille mig, at det er altså bare den mark, de vil ned i dag. Men flyt nu, det vil jeg ikke, for jeg pakker nok sammen her om en lille halv time. Så har jeg gjort, hvad jeg skulle i dag. Ja, så resultat her fra i dag. Det blev til 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13 duer og en krav. Og med lidt bag skyen, så skulle det også have lagt en 10 duer med i hvert fald. Men ja, sådan skulle det bare ikke være i dag. Men som sagt, jeg startede jo med, at jeg havde glemt min lokke derhjemme, og så måtte jeg lige finde deres trækrute. Og den fandt jeg så oppe i hjørnet, det er i hvert fald der. Kunne jeg se de første træk forbi, der har jeg så skudt tre. Men så kunne jeg så se, at de ville skulle hernede forbi langs med skov hernede, og så ville de op og sætte i lave træ. Det er en bak, det er en, der er en masse tørtræ, der vil ligge ind og få at se. Men så kunne jeg så også se, at de kom trækken fra skover, og så træk de den vej højere om det hegn deroppe. Og det er jo bare der ved i hvert fald, at der er det blevet en nysår i mark. Og jeg var forbi i går, og der var det ikke det store, det var over. Men på den mark lige præcis her, hvad jeg nu, der var det temmelig mange. Men som sagt, i dag der var det ikke interesseret i den her i hvert fald. Og det kom godt med du alligevel. Men mange af dem, de kunne også godt se med, når jeg skulle til at tænde kamera, så de mig desværre. Men 13 duer og en krav, det er super, når man så starter ud med at slikke han af lok, og så har vi bare de her to NH multiflapper, og de vækker bare kanon. Man kan se, når de kom flyvende, så vil de bare lige direkte ned, hvis de ikke lige selv har været ude og spise, og skal ind og sætte i træ for og slå bare det ind og få at se. Men det her, det er i hvert fald dejligt. Det kan jeg godt anbefale. Få i fat i sådan en eller to. Det er kanon opsæt, og det væk altså bare. Det giver altså lidt spil og livagtigt her i selve dit opsæt. Prøv. Ja, hvor kan I købe den hen? Netop. Lige præcis det. Moin herfra.